Et nyt børnehus er på vej. Og en helt særlig velkomst skal lyde til alle jer børn. Det er rigtig godt, at I kunne komme. Og jeg er rigtig glad for at se, at der også har taget nogle rigtig gode skovler med, så I kan hjælpe mig senere, når vi skal tage det første spadestik. Selvom det kan være lidt svært at forestille sig, at når vi står her på en helt flad eng med jord og huller, ja, så er det faktisk lige her, netop her, at der skal bygges en ny og flot daginstitution til jer. Ja, men i dag har vi taget første spadestik til en ny institution her i Masbyparken, som vi arbejder med på planlægningsniveau i 3 år. Så det er en rigtig, rigtig stor dag, for både for små og store. 3, 2, 1, værsgo! Tillykke med det fine navn, Børnehuset Indblomsten. Hvor er det et flot banner, I har fået lavet. Og så var det tid til første spadestik. Så graver vi sandet. Åh, vi smider det væk. Er I klar? Så må man gerne lige smide op i. Ja, sådan. Vi kan godt lige tage nogle flere. Vi synes jo selv, den er unik i hele Danmark ved det, at den ligger i Masby Parken og lige klods op af Masby Legepark. Bedre placering i natur og lejland kan man ikke få. Ideen til placeringen blev fundet under budgetforhandlinger. Det var egentlig op mod nogle budgetforhandlinger, hvor Enhedslisten, vi havde et møde med borgmesteren. Og vi taler ny daginstitution, der er jo kommet den her ghetto-lov, og det gør det meget svært at drive Korskærparken videre. Og det er et problem, vi tager meget seriøst i Enhedslisten, og vi rigtig gerne sikrer, at der kommer en rigtig god daginstitution, placeret meget tæt på Korskærparken. Og vi taler placeringer, og så foreslår en fra Enhedslisten placeringen her i Masbyparken. Og der sker bare et eller andet i rummet på det tidspunkt, at det kan vi alle sammen mærke. Det er en rigtig god idé, det her. Ja. Det at kunne bruge faciliteterne i legeparken her i Masbyparken. Det at have det naturområde her, store græsarealer også. Det er en rigtig god placering, også i forhold til de daginstitutioner, som skal rykke herned. Hvad er det for 3 institutioner, der får glæde af den her nye bygning? Jamen, det er blandt andet Labyrinten og Korskærparkens børnehave og tage fat, som hver især, nogle af dem skal vi måske ikke bruge mere, nogle skal bruges på en anden måde, men det er primært børn fra dem, som kommer til at nyde det her. Vi klipper forhåbentlig en rød snor omkring 1. maj 2024, så det glæder vi os til. Og vi glæder os også til, at børnene kan gå ned og følge byggeriet, så på den måde se, at deres nye hus bliver til. Det bliver et virkelig flot børnehus.